Hej, mit navn er Hans Martin, og jeg vil gerne fortælle lidt om dannelsen af olie. Først så ser vi organisk materiale, som består af kulstof, hydrogen, kvælstof og oxygen. Størstedelen kommer fra døde skabninger, dyr eller planter, og er generelt ødelagt og nedbrudt af bakterier. Men noget af det organiske materiale er aflejret på bunden af det vandmiljø, som ikke har så meget oxygen. Det er derfor beskyttet for bakterier. Der blandes det organiske materiale så med sediment, det der afsætter sig, når stenarterne bliver nedbrudt, ler, salt, sand. Her opsamles det i lag i millioner af år. De ældste lag er begravet under det mere nylige. Disse lag bliver skubbet ned af deres egen masse. Når bladeteknologi forstyrrer jordens kappe, brydes de op og tager dem dybere ned i jordskorpen. Jo mere det sedimentære lag aftager, jo mere stiger temperaturen og trykket. Kemiske reaktioner eliminerer resterne af kvælstof og oxygen. De lader kun molekylerne formet af hydrogen og kvælstof, som udgør vækse- og gasformige molekyler, kulbrint tilbage. Kulbrint kan blive fundet i hjertet af kildebjergarten. Kulbrinten bevæger sig rundt under jorden, fordi de er lettere end vand og strømmer mod jordens overflade. Hvis intet stopper dem, vil de komme fri og strømme til bitumen, som er et produkt fundet ved udlejring af raffinering af råolie. Men i løbet af deres strøm vil kulbrint møde en uigennemtrængelig bjergmasse. De er fanget under den i revner af reservoirbjergarten. I reservoirbjergarten vil de mest gassede dele af kulbrinten stige langsomt over olien og skubbe til vandet under. Mange millioner år senere vil geologerne opdage olien eller naturgassen.